fordi der var tilbud i Brugsen. I burde faktisk prøve dem her. Se, der er 40 cm medister. Frit valg, 50 kroner. Det er slagterens egen medister. Der er også hjælpebagt dammetærte hver torsdag. Det dufter og smager. Kun for 20 kroner. Superbrusen. Lidt ud over det sædvanlige. Dim, dim. Tims Tips præsenterer Binken. Hvad laver jeg her? Dim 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 dim. Hvad så skal se? Et sidste ord. Ja, jeg er nummer 1. På ryggen, okay. Jeg har dræbt nummer 1. Det var godt. Det kan du ikke mene. Der var så meget, som jeg ikke havde fået flået ud af dit hjerte. Hej, jeg hedder Nora. Okay, det var mærkeligt. Det var meget, meget mærkeligt. Hej, jeg hedder nummer 2. Hvorfor ligger der en død mand? Hvorfor er der skyfri i himlen? Hvorfor står der der? Hvorfor står der en mand og spiller? Hvorfor er der en sjov cola? Hvorfor er du så mærkelig? Hvorfor er du ikke død? Hvorfor dør du nu? Jeg dræbte ham! Hey, hvad er det? Det ligner en kniv. Hvad sker der, hvis jeg prikker til ham? Nej! Tips præsenteret Binken. Sidste ord. Ja, jeg er nummer 5. Nej, du er nummer 1! Dim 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 dim. Du er så manuskript! Skal jeg hjælpe dig lidt? Skal jeg hjælpe dig lidt? Ja. Det er ark 1. Sukkersød. Vent lige lidt. Undskyld, jeg tabte kniven. Er det nu, jeg skal løbe? Skal vi ringe efter ambulancen? Det var tider. Yeah. Hvorfor er du stadig ung? Fordi jeg er på ungdomstræning. Køb de fakta. Aha.